stav. Ja, Niklas. Är vi hi! Welcome to Tim! God aften. Det er fredag, og Tanja og jeg synes, vi skulle have en god grund til at blive sprithammerne fucking stive, så... Eftersom vi begge to er bøsser, så har vi en datingprofil inde på boyfriend.dk. Og vi har simpelthen fundet nogle dagbogsindlæg og nogle gæstebogsindlæg. Og dem har vi tænkt os at læse op. For hinanden og for jer. Og reglerne er, hvis vi griner, mens vi læser den op, så tager vi et shot. Og som I kan se, så er vi forberedte. Så... Det bliver en festlig aften, det her. Woo! Så lad os komme i gang, og yeah. God fornøjelse. Vi er samlet her. Vi er samlet her i dag. Og du er træls. Ej, det kan jo godt lade mig at grine, for nu har jeg faktisk ikke. Jeg prøver. Vi er samlet her i dag. For at tage afsked med vores liv. Vi er samlet her i dag. For at tage afsked med vores lever. Rest in peace. Så nu er vi startet. Er du klar? Ja. Ej, hold da kæft. Klip det dog ud, mand. Næh, ikke du siger sådan her. Det kommer ind. Okay. Elsker du ikke bare herre meget at blive spærmet i skægget? Må jeg godt tænke en gang til, at jeg bliver nødt til at komme ind i den her. Det er jo nødt til at prøve igen, ja. Okay. Men vi har allerede tabt den første. Det bliver en lang aften, ja. Jamen, sådan er det. Du skal ikke gå. Okay. Elsker du ikke også herre meget at blive spærmet i skægget? Spammet. Spammet, sagde jeg det. Spærmet. Jeg tror, at vi kan foretænke ikke grin. Okay. Elsker du ikke bare herre meget at blive spærmet i skægget? Det er et ret godt alternativ til skægboks. Jesus fucking Christ. Drik. Du må også med på den. Fuck mit liv. Jeg prøvede det. One down, 100 to go.